springe. Springe på en hest? Hvad er det? Hvor er den henne på en hest? Der. Nej, det er ikke krydset, det der, så Er det det? Er det det? Hvor er ørerne på en hest? Det der. Hvor er mulen på en hest? Der. Hvor er forbenet? Der. Hvor er knæet? Det der. Nej, længere ned. Længere der. Der er knæet, Det ja. er... Over en side. Hvor tror du bringen er henne? Det må vi se. Der. Ja, Der. godt til at sige det. Hun er sød. Hun er så cute. Hvor er hovene henne? Hvad? Hovene. Det er der. Der. Er der. Er klovnen. Hvor er kastanjen? Kastanjen? Jeg kigger lige. Den er der. Nej, Dernede. det er dem, der er kastanjen. Hvad? Er det her? Nå, det er den der. Det hedder kastanje. Nå, det er kastanjer. Og det er seje. Det er dernede. Jeg har aldrig prøvet kastanjer. Det skal se så synligt. Er hun her Hvor er kastanjer? skulderen på en hest? Skulderen. Det er der. Det er skulderen på hestene. Cute. Hun er sød. Hun er cute. Hun er så dejlig. Ej, hun er nogen.